Pia Johansen, bestyrelsesformand i Dansk Svømmeunion. Pia, du og bestyrelsen har haft gang i en lang proces. Kan du beskrive den? Det har vi. Vi har igennem længere tid arbejdet med en strategiproces med det formål at sætte en ny retning for dansk svømning. Jeg er rigtig glad for det arbejde, vi har haft i bestyrelsen, og at vi samlet går ud med et rigtig godt resultat. Hvad er det vigtigste i den nye strategi, Pia, I præsenterer? Der er flere vigtige ting. En af tingene er, at vi har formuleret en mission, som indeholder nogle værdier. Det er kvalitet, læring, tryghed, glæde og præstation, som vil være i fokus i de kommende år, og som skal sætte retningen på dansk svømning. I forlængelse af jeres strategiarbejde, Pia, der er I også kommet frem til en mulig navneændring af Dansk Svømmeunion til Svøm Danmark. Hvad skyldes det? Vi foreslår, at vi skal ændre navn fra Dansk Svømmeunion til Svøm Danmark. Det gør vi, fordi det spiller rigtig godt ind i den vision og mission, som vi har lavet. Med vores øjne, der er svømning en grundlæggende forudsætning for, at vi kan dyrke alle de vandaktiviteter, som jo er en del af dansk svømning. Og så er det jo ikke nogen hemmelighed, at vi i daglig tale omtaler Dansk Svømmeunion som svøm. Så derfor Svøm Danmark. Vi har været i gang med et strategiforløb, og nu er vi klar til at præsentere den. Og selvfølgelig navneændringen for jer alle sammen på årsmøderne i de enkelte regioner, og selvfølgelig til generalforsamlingen den 30. april.